spissen for et B-preg av Rosenborg. Hvordan det å være ute der for noe for landet? Jeg synes, at vi gør en god kamp. Vi har en rigtig god attitude, og jeg synes, at alle spillerne spiller for at vinde. I første omgang får vi måske ikke vores kombinationsspil til at køre som lykkes, men vi bliver ved med at prøve, og det bliver bedre og bedre, som kampen skrider frem. Og jeg synes specielt, at til sidst, hvor vi falder meget dybt, der selvom vi spiller med et ungt hold, så bliver vi ved med at arbejde hårdt, og det er også der, man kan se, at vi vil vinde kampen. Hvad siger du om stallen deres, at dere vinder en sådan kamp som dette med så få spillere fra det, som egentlig er startelveren? Jamen, det viser jo bare, at vi har bra kvalitet på vores hold. At selvom at vi spiller med nogle yngre gutter, så har de niveau til at spille med. Med nogle spillere, som spiller elitserien. Hvordan synes du det var at være kaptajn for en gjeng med så mange unge gutter? Jo, men det er selvfølgelig en ære og en stor ting. Så det passer mig fint. Hvor dejligt var det at blive matchvinder? Det var altid fint at score. Målet betyder ikke så tilfældigt meget. Jeg vil hellere score i ligaen, men vi får endnu et trofæ, og det var ikke en spiller, der vandt på fødedag. Det var holdet. Det var en fremragende holdindsats af et ungt hold, som ikke har spillet så meget sammen. I Norge så har dere to nye trofæer, der dere kan løfte, cupen og seriegullet. Kommer du til at være her eventuelt, hvis dere skal løfte de på høsten? Det kan jeg ikke svare på nuværende tidspunkt. Jeg har stadig kontakt med Rosenborg, men vi har et VM, vi skal til, og så ved jeg ikke, hvor mange kampe jeg kommer til at misse der, men jeg står tilbage til holdet, når det er VM er slut. Hvordan liker du den nye position som tier? Venstre ving, højre ving eller tier, det betyder ikke så meget for mig. Jeg har spillet de positioner mange gange før, så det ligger naturligt til mig. Og selvfølgelig kommer man meget mere i boldbesiddelse, end du gør som spidsangriber. Og grundet er, jeg er en fodboldspiller, og godt kan lide at spille bolden og have godt overblik, som du også sagde i dag, så hjælper det holdet på mange måder. Hvor tror du, Harald vil bruge dig i VM? Det må du spørge Harald om. Hvad kan du sige om han som chef? Jamen, vi kan godt snakke landshold, men vi har lige vundet et mesterskabsfinale, så vi vil egentlig hellere snakke om det på nuværende tidspunkt. Hvad synes du om unge gutter, som kom ind sidste kvarteret? Olavs for dig? Olavs har trænet med os i lang tid. Har vist rigtig fin figur. Han knokler på til træning, og det er dejligt at se fra de unge gutter, at de går uimponeret til opgaven. Så har han slidt lidt med en skade, men er kommet fint tilbage, så det var godt at se, at han kommer ind i dag og klør på. Kan vi se fingrene, Niklas? Om du vil se mine fingre? Ja. Det kan du nok godt selv svare til. Hvorfor har du negler? Fordi jeg gør, som det passer mig. Ingenting annet? Nej. En sådan type kamp som det her, seriemester mod cupmester, liker du en sådan type kamp? Altså, det vil jeg sige, den kommer måske en smule ubelejligt for os, på grund af, at vi har mange kampe i pokalen. Men så mye udgangspunkt, det skal jo spilles før seriestart. Ja, lige præcis. Til gengæld så er jeg tilfreds med, at den blev udsat dengang, fordi det havde været dårligt underlag at spille på. Og som vi så tidligere i sæsonen, så var der måske et par kampe i elitesæsonen, som også godt kunne være blevet udsat. Men kan vi sige, at det er en fordel for Rosenborg nu, når man fik brug, skal vi sige, B-rækker, at få dem i gang? Det kan man godt. Det synes jeg godt, man kan. Jeg synes, hvis du kigger på kampen i dag, så Kjernske i første halvleg var måske lidt flad. Var måske ikke så meget intensitet. Men jeg synes, at vi arbejder med de ting, som vi har snakket om. Og modsat den pokalkamp, som holdet spillede, hvor vi vinder 4-2, hvor det blev meget individuelle præcisioner, folk ville drible, og folk ville det ene og det andet, så fandt vi hinanden meget bedre i dag. Spillet blev meget mere flydende, og folk forstod, at hvis du spiller med de andre, så bliver du også selv en bedre spiller. Så der har været en rigtig god udvikling i det. Hvor mye har du været kaptajn før i karrieren? En gang for landsholdet, ja. En gang? Jeg tror, det er det, faktisk. Bra erfaring, da. Masser af fejl. Okay. Klasse.